Hej alle sammen, velkommen til en YouTube-video. I dag skal vi spille det her spil. Og det er simpelthen fordi, at jeg har spillet det her, når jeg var lille. Det er faktisk med mange spil. Jeg har haft det siden 21. Så var det simpelthen, så spillede jeg det her virkelig meget. Og så, så har jeg købt alle de her ting med de der flag ude siderne. Så jeg tænker, så spiller vi det her også. Er der et tidspunkt i dag, hvor vi skal spille Speed Door, fordi jeg har nemlig fået sådan en kuglepind til min iPad. Så okay, er jeg klar? I dag så tænker vi, vi skal nå på en af de der pladser. Det vil jeg bare. Lige nu spørger jeg faktisk... Vent. Jeg er ikke mere velfri nu. Hvor er det her? Kan jeg godt komme tilbage, tak? Det ville jeg være virkelig glad for. Ja, nu teleporterer jeg mig lige tilbage. Sådan der. Okay, se. Det er de herinde, som man vælger, hvilke biler. Og I kan se, hvor mange jeg har derude. Hvor mange af de her flere har. Og jeg vil godt købe... Vent, hvor mange? Se, jeg sparer op til, hvad nu er jeg. Lidt mange, men yes. Jeg er nok, fordi jeg kan godt have en, hvor man kan sidde to i. Ja. Nå, vi skal skynde os. Okay, lige nu er det ikke mig, der styrer sådan set. Men, nu skal jeg bare sætte lidt nu. Jeg er så tæt på at ramme 700, og du kan... Fedt, når vi så rammer 700, hvis jeg kunne nå at ramme 800, fordi det vil gøre mig så glad. Så, altså, jeg er virkelig glad. Så like lige at subscribe, hvis du ikke har gjort det nu, det vil gøre mig så glad. Ja, nu ved du, jeg har sagt det mange gange, men det vil mig gøre mig så glad. Ja, så. Og I kan se, hvad nede i bunden, hvor jeg er lige nu. På den mobil, kan I se det. Okay. Jeg skal lige se på... Okay. Den vil jeg pige, og den koster Robux, ikke? Jo. Okay. Nej, jeg gider ikke til at betale til. Men okay, nu står der... Eller, okay. Jeg prøver at komme herover. Jeg skal se. Jeg ved ikke helt, hvad det her det er, sådan set. Spin. Jeg siger spin. Nej, jeg kan fire den spanner. Nej, jeg kan fire mønter. Nej, det mener jeg ikke. Okay. Og hvis jeg så siger, at jeg vil godt være tilbage. Jeg troede, jeg havde mistet alle mine penge. Ikke i Robux, men I ved, de der flag. Okay, er I klar? Jeg kan lige... Okay, jeg er på 4. pladsen, ser du ud til? Ej. Prøv at se ned i bunden, der kan jeg se det. Og jeg har alle de her pet, men nu ved jeg ikke lige, hvad der er bedst, jeg synes, at se. Jeg tror... At den her, sådan set... Okay, den er lidt bedre, tror jeg. Jeg er meget tvivl om det her. Okay, jeg er lidt langt, men hvis jeg så gør sådan her, og så tager den der. Okay, det, jeg ved hvad, jeg holder bare med det her. Tror vi godt, vi kan nå det her på 42 sekunder. Vi skal helt derhen færdigt. Det var fedt, hvis vi kunne nå det, fordi så ville vi få nogle flag.
Så ja, jeg skal op til en meget dyr. 23 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 18, 17. Jeg er ikke så sikker på, at vi kan nå det her. Men jeg tror også lidt, vi godt kan. Skal vi prøve? Okay, fri. Jeg håber, at jeg vil få en eller anden bil. Hvad fik jeg? Jeg kan godt vide, hvad jeg fik. Jeg har et eller andet dernede i bunden. Jeg har i 15 minutter og 14 minutter. Jeg ved det ikke. Lykke et eller andet. Ja. Men, ja. Der kommer mange flere spændende videoer. Og jeg kommer også til at lave mange sjove videoer i dag. Så mange videoer kommer der i dag. Vi er godt ved at nå om. Okay. Hvad er det? Jeg forstår ikke, hvad det... Yes! Ej, jeg er på tredje. Jeg er på tredje lige nu. Jeg er på fjerde. Jeg var i tredje nu for tid. Ej. Okay, nu er jeg på femte, men det var alligevel vildt, at jeg var på tredje i nu for tid. Okay, jeg kan sagtens nå at gøre det her færdigt på så lidt. Ja, det kan jeg godt. Jeg har det der lykke et eller andet. Hvor mange minutter? 13-14, jeg ved ikke. Tror jeg, der er noget, jeg ved ikke, om jeg kan se lige der. Okay, jeg kan sagtens nå det på et minut. Eller kan jeg? Det er et stort spørgsmål. Okay, jeg kommer i hvert fald op på den allersidste. Ja, det kan jeg sagtens nu. Det kan jeg godt nu. Det er godt til det. Okay, jeg kan sagtens nu det. Hvis jeg er nede på nu mørkeblå linje, så vil jeg nok ikke på. Eller på den pinke, så vil jeg ikke nu. Hvis jeg er på den pinke, så vil jeg ikke nu. Det mener jeg. Ja, let's go. Spørgsmålet er så bare... Okay, til gengæld er den hurtigere. Jeg tror, vi sparer op til 500k. Nej, nu kunne også være den der bil. Jeg sparer op til den der motorcykel, men hvis vi ikke når det i dag, så tager vi altså den her. Ja. Okay. Nu skal vi så. Let's go. Ej, nej. Hvad? Nu er jeg helt ude af Roblox. Sådan. Vi er fan igen. Ej, den har sådan en drage, et eller andet. Okay, jeg er klar. Nu! Jeg er på før. Jeg er på anden, Let's go, jeg er på tredje. Yes, man. Og nu er jeg på tredje. Tredje. Hvis jeg bare holder det her, det vil blive helt vanvittigt. Okay, please, at I kan holde det. Okay, jeg kan sådan set godt nå det lige nu. Okay, jeg er på trepladsen. Det er også okay godt.
Så ja, uanset hvad, så har jeg da prøvet det. Og nej, jeg er på 4%. Nej, jeg er på 3%. Nej. Nej, jeg er på 4. Jeg vil i hvert fald ikke på 3 eller andet mere. Men det er også lige meget. Bare at jeg når at komme i mål. Det jeg vil så gerne. Men det føler, what the? Er den eneste, der føler, ved what? Nå, er den her vej? Men det går langsommere. Ved what? Okay, det forstår jeg ikke. Så må jeg se det samme. Jeg har bare lyst til at købe den her. Ved hvad, vi gør det. Vi gør det. Ja, vi gjorde det. Og vi mistede lidt meget. Men. Ja. Men, jeg tror vi tager en til runde. Og så slutter videoen. Ja, jeg ved godt. At vi nok har gjort det to gange, men så hjemme, så har jeg gjort det tre gange lige ved. Fordi jeg simpelthen skal også lave andre videoer, som jeg så kan sende ud på YouTube, fordi at jeg godt vil nå at ramme 200 subs. Ja, inden den her uge er om, og det kunne gøre mig så glad. Nu skal vi lige trykke her. Oh nej. Ikke igen. Jesus, jeg er på første. Jeg er på anden. Jeg er på anden. Tredje. Okay, lige nu holder jeg tredje pladsen. Fjerde pladsen. Ja, jeg holder fjerde pladsen. Det er også godt, da. Okay. Men er den her vej? Jeg ved ikke. Hvis jeg gør sådan her, så giver det ingen mening. Jeg tror, det er den her vej. Det er den her vej, vil du gøre. What? Nej, det er den her vej. Det er ikke måske, hvis jeg gør sådan her, så. Okay, et, to. Ej, jeg kan sagtens nå det. Prøv at se. På et minut, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Ja. Men efter morgen, så slutter videoen. Jeg ved godt, det har været virkelig godt video. Nok har taget 2 minutter. Men, eller 3, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor lang tid videoen har taget. Men, ja. Så hvornår vi så er nu har kørt i mål, eller hvornår der er gået de sekunder, så slutter videoen simpelthen. Ja, jeg vil godt det kort, men jeg skal også have video om andre spiller. Okay, så kører jeg lige her. Jeg ønsker lige. Okay. Det er fordi, jeg tænker på, en eller anden dag, så kan jeg have video med at jeg har den her mikrofon, altså bare hvor jeg skal nok gøre, så den er god. Den er også god, hvis man snakker bare lidt langt ind fra. Men, så slukker jeg lige mikrofonen igen. Og vi ses i næste video. Hej hej.